Okay, take one and only. Det her bag ved os, det er vejen, som I kan se. Her er der en masse gode grantræer, en masse prana, livsenergi, som er super god, hvis du har brug for lige at få et løft og føle en masse energi, som fylder dig. Så gå ud i en grænskov. Det fylder dig rigtig meget, den her prana, som grantræerne de afgiver. Grunden til at lave den her video, det er meget spontant i dag. På en højhellig søndag faktisk er jeg gået ud i skoven, fordi jeg var ved at gå ud af mit gode skind. På den gode måde, tror jeg, fordi rigtig mange har problemer med, eller klager i hvert fald over, at de synes, de sidder fast bevidsthedsmæssigt, synes, det er svært at komme videre, og føler sig begrænset af karma og andet. Vi har så mange muligheder, vi har så mange redskaber i forhold til nytidsenergi til at flytte os. Derfor så laver jeg simpelthen den her video og kommer med det her lidt åndssvagt tilbud nærmest, fordi vi lavede jo en nytårsdag, hvor vi simpelthen lavede nye sjælsaftaler, vi simpelthen tog action på at sige farvel fuldstændig ved endnu mere og sætte noget handling og noget beslutning på det her gamle karma, fordi vel forsvinder tingene som følge af, at vi selvfølgelig går ud og mere i fremtiden. Men vi har valget allerede nu, men vi skal bruge det her bevidste valg igen, men sådan er det jo. Derfor så guider jeg jo. Jeg har sammenfattet en hel masse fra den her dag, hvor vi var en masse mennesker, som mødtes inde i København og havde en herlig dag. Der har jeg jo sammenfattet til, hvad der svarer sådan cirka 2,5 time med video, lydoptagelser, guidede meditationer, kanalisering og øvelser, som jeg introducerer på den her video, som jeg simpelthen fører dig igennem forskellige valg, forskellige øvelser, hvor du simpelthen hjælper dig selv til både at slette noget af alt det her og træde ud af den her gamle sjælsaftale, ud af det gamle karma og endnu mere beslutte at træde ind i noget af det nye. Bevidst formulere en ny sjælsaftale osv. Jeg guider dig hele vejen. Der er en lille smule justering på en af kanaliseringerne. Saint-Germain siger, at tiden har flyttet sig en lille smule siden januar allerede til nu. Så derfor er den byttet ud med den nye kanalisering fra ham. Men ellers er det altså meget identisk. Og der er du simpelthen velkommen. Er du på Den Gyldne Sols mailingliste? Er du i Den Gyldne Sols gruppe på Facebook? Og så er du velkommen for det her tilbud. Er du ikke, men så kan du jo skynde dig enten at melde dig på mailingslisten eller på Facebook-gruppen. Og så får du også det her tilbud, hvor jeg nemlig siger halv pris, for at vi simpelthen kan få noget mere action på de her ting. Vi simpelthen kan få flyttet os endnu mere. Så for 499 får du 2,5 times lyd- og videooptagelser med øvelser og muligheder for simpelthen at flytte dig. Også noget information omkring nytidsenergi og det løfter og de muligheder, der ligger i det. Skriv til mig, ilse@dengyldnesol.dk. Skriv ny sjælsaftale, og så vil jeg simpelthen sende til dig, hvordan du både kan betale på MobilePay, men jo også link til de login og så videre, som du skal bruge for at kunne lytte til at lave de her øvelser. Du laver det jo i fuldstændig det tempo, som du har brug for og lyst til, og det er dit til evigt eje. Ja. Vi må gøre noget, og derfor så gjorde jeg lige det her. Se om det er noget for dig. Du er rigtig hjertelig velkommen. Bare skriv til mig, så skal jeg sende til dig med det samme. Vi høres ved. Det er godt. Hej.